Vinterbakken til alle stille. Lad os tøj af! Kom nu, Signe! Jeg vil sige, og jeg tror, at vi ellers bliver her bevægerne på hele klassens vej, er, at vi vil rigtig gerne takke vores tutor for at være de bedste tutorer. Og det er Troels. Og Sara. Så kom videre. Videre. Okay, vi er samlet heroppe for at se FDP. Jeg må lov! Ikke lov til at se nogle mindre øjne! Vi skal knæppes! Men først, så skal vi høre, at Robin Spøjder! Arabiens et eller andet. Du må gerne komme nu! Giv mig klappen! Super fedt! Og vi siger lige til Frederik Falk, at du vil gerne sige hej til Robin Spøjder! Robin Spøjder. Jeg vil gerne introducere næste nummer. Polemi og den gode til at tage ud. Kunne det blive meget dårligere sidste år? Sidste år var der i mindst 4 punkter der. Men de har heller ikke samme muligheder. Det er rigtigt. Folk synger med. Ja, det er fucking godt faktisk. Det er ikke 10 minus, sådan skal det stå.
smukke og mindre end 10 år. Jeg elsker det. Sådan, mand! Han er fucking nice. Vi ses senere. Backstage. Og det sidste nummer. Det er nummer 4. Som er Pigerne er med. Det er meget langt. Den er faktisk rigtig god. Jeg har selv skrevet sammen. Ej, det er fedt. Så er det fedt. Men tak ikke lige med den der... Hallo, gå nu væk! Hallo, gå nu væk! Gå nu væk med dig! Gå nu væk! Rolig. Nej, jeg vil sgu ej. Fuck væk. Første gang. Her er en historie om en gymnasieklasse i Faaborg. Vi er 17 eller 16. Og for skoledagen er lang. Vi står tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. For byen er nok at se til. Støt i højen! Hver morgen klokken 4:45 går byen alene ned. Gennem torne, krat og tisler til en sti med sundhedsbred. Og vejret det er mørkt og koldt, men byen er meget kendt. Så vi sælger vores kroppe, og det meste uden held. Så jeg til at tro, at I har et dårligt liv. Man kan have det ekstra åbent, selvom vi har ekstra hiv. Men man kan have det sjovt, selvom man til skade for sig selv. For når alt kommer til alt, har vi ikke stået styrer igen. Vi er samlet enhed, dog ikke er 20 styk. Men hver aften må vi til byen igen, for at give det sidste ryg. For vi har et stævne møde, som vi planlagde i går. Med vores kæreste, altså Sinte, der er 45 år. Så hvad fanden får jeg til at tro, at I har et sundt liv? Hvad er det ekstra åbent, selvom vi har ekstra hiv? Så er det alt er sjovt, selvom man til skade for sig selv. Når vi kommer til alt, har vi lagt stået dyr igen. Ikke øjeblik! Så hvad fanden får jeg til at tro, at I har et sundt liv? Hvad er det ekstra åbent, selvom vi har ekstra hiv? Men vi må have det sjovt, selvom man til skade for sig selv. For når man kommer til alt, har vi
Why did I fight over from God?